Og så er vi faktisk allerede nået til din sidste finalist, Pernille. Jamen altså, ligesom at en guitarist, han sætter jackstick ind i rumpen på sin guitar, og så kommer der lyd, så kan Morten simpelthen stikke ind i mennesker og få dem til at føle sig i live. Føle, at der bor nogle højere ting, end vi går rundt og mærker hver evig eneste dag. Det er Thomas' skyld. Er det din skyld? Nej, ja, det er Thomas' skyld. Det var 5. klasse. Det var 5. klasse. 5. B på lejerskole her. Tag godt imod Morten Benjamin.